Ja, her i Vegas har vi fået en videofilm ind, og den består af flere forskellige videoer fra flere forskellige kameraer, for eksempel her med keyboard. Og den er optaget med en håndholdt kamera, som bevæger sig meget hurtigt frem og tilbage. For eksempel skifter den fra sangeren til saxofonen. Og så er der også sådan, at den har nogle optagelser, som er ret sjove, nogle GoPro-optagelser. Det kan vi prøve at se her. Med at vælge vores GoPro-kamera. For eksempel er der nogle, trommerne. Videokamera med trommer har vi her. Vi skal lige have slået den til. Det er på trommer her. Og så ommuter vi den. Sådan der. Nu skal jeg lige have slået den anden video fra. Den der hedder Motion. Den har vi hernede. Sådan der. Der er nogle steder, hvor jeg har brugt opacity på trommerne, som den kan man måske ikke se med det samme. Derfor er skærmen sort nu. Men hvis jeg finder hvis vi er heldige, så finder vi et sted, hvor ja, her kan vi se kameraet, som filmer guitaren. Det er sådan et GoPro-kamera, der sidder på guitaren. Der har vi så trommerne. Og for at få guitaren og trommerne til at være sammen, lad os lige prøve at zoome lidt ind her. Så kigger vi på opacity, og nu er vi her i tidslinjen lige her, og vi går ned til det, der hedder trommer. Nej, ned til den, der hedder guitar, og det er den her. Så kan vi pludselig se, at der kommer en anden guitarist her frem, og det er selve rytmegitarristen, eller det vil sige, jeg spiller også solo på andre videoer. Men det, som vi også skal gøre, det er at få noget frem her i midten. Det ser jo skørt ud, når det er tomt i midten, så derfor prøver vi at vælge, det er audiospor, så det er videospor, vi skal have fundet. Så derfor går vi hen og kigger på trommerne, og dem har vi lige her, og vi kan se, at der passer det er sat ned. Så der passer det op. Men her skal vi være opmærksom på, at trommerne sidder jo på hele skærmfladen. Derfor skal vi vælge track motion her. Men det hedder det motion track? Nå, det er track motion, ja. Så gør vi lidt væk her. Billedet her. Lad mig bare, hvad i alverden skal det sådan der. Så kan vi se, at jeg får selve trommerne ind i midten her. Sådan der. Og så kan jeg ændre beliggenheden, ikke også ændre selve 3D-hjulet der. Vi kan sætte trommerne her, sætte den derop for eksempel. Og så sætte et helt andet video ind, for eksempel af publikum for eksempel. Dem har vi længere nede. Det er den der video, der hedder 000. Det er et rimelig dårligt valg af navngivningsvalg. Men sådan er det. Dem har vi lige her. Publikum. Så vælger vi track motion på dem. Dem har vi her. Så får vi publikum derinde. Men problemet er bare, at vi har jo ikke noget i baggrunden, og derfor kunne vi vælge noget helt andet. Der kan vi tage for eksempel, ja, hvad har vi her? Den har vi jo i brug i forvejen, ja, det er den der. Men vi kan prøve at ændre displayet på den. Normalt så kunne man også gøre det, at man for eksempel sagde insert new video track her, og så bare kopiere det den ene herop. Copy, det vil sige sådan der, og så se, og så copy, paste, og det er Ctrl V her. Skal vi gå med en gang til. Ctrl V, hvor er du henne? Ctrl C for at, nå, nu skal programmet lige tænke lidt. Det er lidt overbelastet lige nu, men det skal nok komme tilbage igen. Det kører også i en virtual machine.
Videoredigering er jo noget, der er meget krævende af en computer. Selv den bedste computer, den går i knæ nogle gange. Lad os lige prøve at se noget, når vi er vågne igen. Sådan det. Ja, ja, og så gør vi det, at nu har jeg kopieret videoen, og nu vælger jeg track motion på den ene. Som vi kan se her. Og fordi jeg ikke rigtig kan se, hvad jeg arbejder med, så tager jeg den lige ud af sin dock her. Ud af docken. Der. Sådan der. Sådan der. Ja, så har vi i hvert fald en effekt. Lad os lige prøve at afspille den. Den er meget krævende. Det er jo klart, sådan en effekt vil man ikke bruge hele tiden. Det skal man selvfølgelig bruge med sparsomhed. Hvis jeg nu for eksempel ønsker, at den her guitarist skal fylde hele skærmen, så vælger jeg track motion igen. Og siger default. Så kommer han ikke. Hvad er det for noget? Er det den rigtige fyr, jeg har fat i her? Ja. Det er det. Nå. Er det rigtige sted, jeg befinder mig? Det er det også. Men er det rigtige spor? Ja. Track motion. Så har vi track motion her. Nå, den prøver vi et andet spor. Ja, det er nok fordi jeg ikke kan se, hvad jeg laver. Nå, nu kan jeg bedre se. Default. Jeg var det forkerte sted. Default, og så vælger jeg opacity på videoen her. Nu kan jeg se, hvad der sker. Sådan der. Og først nu kan jeg begynde at rode med det her. Og så kan vi se, at manden han vender helt forkert. Derfor kan jeg rotere den her. Sådan der. Men nu kommer han jo ud af billedet. Men nu kommer han ind i billedet igen. Her kan man lave sådan en sjov MTV-effekt med sådan noget 2D glow, men det skal man selvfølgelig bruge med svarser med. Og man kan endda også lave en keyframe ud af det, sådan en animation. Og det skal, for at lave det skal man være det rigtige sted. Og nu er jeg under 2D glow, og det er den her. Så kan jeg få den til at lave sjove ting. For eksempel at ændre farven. Der. Og så kan vi prøve at afspille selve den her animation, jeg lige har lavet. Vega skal lige autogemme. Den er sat til at gemme, jeg tror det er hver 30 minut, cirka. Der kan vi se, at det er en spændende effekt, vi har fået ud af det her. Men effekten ser lidt dum ud, når baggrunden er sort, så derfor kan vi tage trommerne for eksempel, og vise dem i baggrunden. Og så skal vi huske at sætte track motion tilbage igen med trommerne. De skal fylde hele skærmen. Vi vælger default, sådan der. Men så skal vi huske, at vi skal også have plads til vores guitarfyr, som vi havde lige før. Og hvad gør man så? Jo, så gør man det, at man selvfølgelig den ene video er ovenpå den anden. For at spare lidt tid, så kan vi hurtigt gøre det, at vi laver lidt opacity på baggrunden her. Så man ikke kan ane, at der er noget i baggrunden. Og så spiller vi forgrunden. Sådan der. Vi skal se, hvad sker der nu. Afspil. Og man kan også kunne se, at den ene video skinner igen den anden video.